Velkommen til den fjerde video om kemiske bindinger i kemi på A-niveau. Den her video den skal handle om atomorbitaler og, og er den første video, hvor vi skal anskue kemiske bindinger ud fra et kvantemekanisk synspunkt. Vi starter med vores atommodel, kører over i orbitaler og, og beskriver så også elektronkonfigurationer og, og kvantetal i den sammenhæng. I de sidste par videoer der har vi fokuseret meget på at prøve at beskrive, hvorfor molekyler ser ud, som de gør. sig. hvorfor har de ligesom bindinger i bestemte retninger, som skaber bestemte geometrier, og hvorfor gør det så, at nogle molekyler er stabile, mens andre er ustabile. Og det er valensbindingsteorien ret god til at forudsige. Hvis vi nu gerne vil forudsige og forstå, hvorfor at der opstår bindinger i bestemte retninger, så kunne det være meget opladt at spørge sig selv, hvor hen mod elektronerne sådan rent faktisk er i sådan det tredimensionelle fysiske rum, fordi hvor der er elektroner, der kan man lave bindinger hen til. Og vi har jo allerede egentlig en model til sådan det kunne man forestille sig, nemlig vores atommodel. Det der blot er ved to atommodel, god som den end er, er, at den beskriver faktisk ikke, hvordan elektroner sådan rent tredimensionelt fysisk forholder sig til atomkerner. Den beskriver, hvordan at der ligesom er elektroner rundt om kerner i nogle energiniveauer, men det er altså ikke sådan, at man skal forstå, at elektroner er sådan en lille prik, der cirkulerer rundt om en atomkerne, ligesom at en planet vil cirkulere rundt om en stjerne. Når man undersøger, hvor elektroner så rent faktisk kan være, så finder man ud af, at de kan rent faktisk være overalt i det fysiske rum. Og det er jo ikke særlig belejligt til at beskrive, hvorfor der kan opstå bindinger i nogle retninger, og ikke i høj grad i andre retninger. Så det, man i stedet for kan spørge om, det er, hvor sandsynligt er det, at en elektron er i et bestemt område. Og det kan man så illustrere på den her måde, hvor jeg har lavet en simulation og ligesom spurgt, hvor hen er elektronen nu. Og så kan man se, at der er faktisk nogle områder omkring den her atomkerne, som den ligesom oftere befinder sig i, end andre. Men det er måske heller ikke sådan særlig belejligt. Så det, man typisk gør, i stedet for at lave sådan nogle simulationer her, det er, at man ligesom indkapsler og siger, okay, hvis vi nu skulle beskrive med 95% sandsynlighed, eller 98% sandsynlighed, eller 90% sandsynlighed, hvorhenne er en eller anden elektron omkring en kerne, så kan man ligesom lave sådan en pæn tegning og også gøre det tredimensionelt. Og den der tegning, som i virkeligheden er en sandsynlighedsfordeling af elektronen, det er det, man kalder for en orbital. Så altså, hvor elektronen sandsynligvis er i det tredimensionelle fysiske rum. Og det tegner man typisk på den her måde, og man gør det typisk også med to forskellige sådan farver, og det er i virkeligheden bare for at beskrive, at den sådan matematiske funktion, der beskriver, hvor at den her elektron er, altså orbitalen, den kan rent matematisk være enten plus eller minus det har ikke noget at gøre med, at man kan sige, at elektronen så er sådan en plus eller en minus elektron. Det er bare et matematisk fortegn på den her formel. Og de her orbitaler, de kan så komme i forskellige udgaver, som man kalder forskellige navne. Og den mest simple sådan måde, at de her orbitaler kan se ud på, det er, at de kan være sådan sfæriske, om man vil, at den her 95% sikkerhed for elektronen ligesom et bestemt sted falder inden for sådan en kugle. Men de kan også se på den her måde og ligesom have sådan et knudepunkt, hvor det her fortegn rent matematisk fra plus til minus skifter én gang. Det kalder man en p-orbital. Det kan også ske to gange, så kan man få sådan en d-orbital, og det kan også ske tre gange, så får man det, der hedder en f-orbital. De her forskellige typer af betaler S, P, D og F, som altså bare er forskellige faconer og måder elektroner kan bevæge sig rundt om en atomkerne på, de kommer ud over i de her forskellige typer, også i et bestemt forskelligt type antal af hver type. Så der findes dybest set sådan en type af p-orbitaler, tre type af-orbitaler. 5D og 7F orbitaler. Og det her med, at der findes i sådan forskellige antal, betyder dybest set bare, at den her fasong ligesom kan sådan udarte sig i forskellige tredimensionelle retninger. Så for eksempel med P-orbitalen, den er rimelig simpel. Der er de her tre typer, nemlig at man ligesom kan forestille sig, at man lægger P-orbitalen sådan hen af en x-akse i et koordinatsystem, hen er en y-akse og hen er en z-akse. Og man kan sige, at de har den samme fasong, men når man så beskriver dem, så kan man sige, at de ligesom ligger sig i hver af de her tredimensionelle retninger. Går man lidt op og ser på D og f så kan man se, at de også godt kan få nogle sådan lidt mere sådan kuriøse fasoner ud over dem, jeg lige har tegnet her. Men det skal vi ikke beskæftige os med lige nu. Når man kigger på en bestemt elektron, så er det jo ikke sådan, at den bare kan skifte rundt mellem de her forskellige orbitaler og ud på den måde, som den nu har lyst til at gøre. Der er en ret nice sammenhæng mellem, hvilken skald en elektron ligger i, og hvilken adgang til orbitaler, man kan sige, den i virkeligheden har. Så for eksempel, når man går fra den anden til den tredje skal, så kan man sige, at elektronerne i den anden skal, de har kun adgang til S og P orbitaler, og den fasong at være på, mens at op i tredje skal, der har man altså både adgang til S, P og D der er også en rigtig fin sammenhæng mellem energien i de her orbitaler, nemlig at når man går ligesom op i sådan en orbitalnummer, så kommer man også op i energi, så F-orbitaler har generelt højere energi end D, end P og så en S. Men når man krydser, man kan sige orbitaltypen med hvilken skal man har, så får man en lidt mudret sådan energimønster. Det kan man tegne sådan en energidiagram som det her over. Og når man skriver orbitalerne kort, så gør man typisk det, at man skriver skalnummeret først, og så skriver man ligesom orbitaltypen, så P for eksempel, som 3P her. Og det man kan se, det er, hvis man for eksempel kigger på den tredje skal her, så kan man se, at så har vi ligesom S-orbitalens energi, den ligger ligesom nederst, så har vi P-orbitalerne, dem var der jo 3 a sådan af udartning, de kommer næst, og så har vi D-orbitalerne heroppe, som der var 5 af. Men det man så kan se, det er, at når man så kigger på den fjerde S-orbital, så ligger den sådan set lavere i energi end de her 3D-orbitaler. Og så kommer øh, de andre øh, fjerde skaldsorbitaler og femte og sjette og alt sådan noget. Og det der dybest set det er, det er at mønstret, det er kompliceret, så der er det meningsfuldt at tage sådan en energitabel frem, hvis man vil undersøge det sådan mere specifikt. Men generelt kan man sige, at når man går op i skal stiger energien, og når man går op i orbital-nummer stiger energien, men der er ikke et pænt kryds mellem de to. Så nu vi har alle de her elektroner og deres forskellige orbitaler, så vil det være ret rart at vide, hvordan ser et eller andet konkret atomens elektronfordeling egentlig ud. Det er det, man bruger det, der kaldes elektronkonfigurationer til. Så hvis man gerne vil beskrive, hvad grundtilstanden, altså den tilstand af et eller andet atom, som har den laveste energi, ser ud, så kan man starte med at få anskaffet sådan en energioversigt over de forskellige optaler, og så kan man følge tre rimelig simple regler. Første regel er, at man kan putte to elektroner ind i hver optal, en at spænde op og en at spænde ned. Og det her spin op og ned, det er dybest set bare nogle kvantemekaniske tilstande, lidt ligesom at man kan have en ladning på plus og minus, og det beskriver jeg lidt mere uddybende hen i en video om NMR, så den kan man eventuelt se. Det kalder man Pauli-princippet så skal man fylde sine orbitaler med lavest energi først. Det kalder man afbagprincippet. Og så skal man gøre sådan, at hvis man har nogle orbitaler med den samme energi, så starter man ligesom med at lægge en elektron ind i hver med samme spin, og så kan man altid fylde op, så der er to i hver. Det kalder man for hundsregel, og det var altså en dude, der hed hund, og det er ikke fordi nogen har navngivet en kemiregel efter hunde. Og det er måske meget godt lige at se med et eksempel, for det er egentlig ikke så vanskeligt. Så, hvis vi starter med nitrogen. Nitrogen har syv elektroner. Her er et lille udsnit af den der tabel over energiniveauerne i alle vores orbitaler. Så starter vi altså nedefra, der kan være to elektroner i hver, spænder op og ned, og så bruger vi hunds regel der til at lægge en elektron hver i vores 2p orbital. Så det vil sige, at grundtilstanden for nitrogen ser altså sådan her ud. Hvis vi lige prøver med natrium også, så følger vi samme regel, samme eksempel, fylder op nedefra med Pauli-princippet, bruger vi hunds regel, så fylder vi anden række elektroner der i 2p, og så ender vi med en enkelt elektron oppe i 3s. Det her det kan selvfølgelig blive ret stort, hvis man ligesom skal skrive det op for et lidt større atom, så der findes også en mere komprimeret måde at skrive det på, nemlig sådan en her. Så der har vi ligesom ideen ligesom fra før med, at man starter med at skrive, hvorfor et skal nummer man har med at gøre. Så skriver man, hvilken type orbital man har med at gøre med et lille bogstav og så skriver man hvor mange elektroner der er i den pågældende orbital ved ligesom at løfte den skrift. Så det vil sige at her fra natrium, der har vi altså 1s2 fordi der er to elektroner i 1s-orbitalen, 2s2 for der er også to i 2s, og så 2p3 fordi der er tre elektroner i de 3 p-orbitaler som der ligesom er. Man kan også gøre det endnu mere komprimeret og ligesom sige, ah vi kunne også bare sådan se på hvordan ser den så nærmeste edelgas ud, og så ligesom skrotte alt det. Så det kunne være sådan her at sige, ah, men nitrogen, det er ligesom helium, bare med også 2S og 2P-skallerne, og orbitalerne fyldt op med henholdsvis 2 og 3 elektroner. Det er måske ikke super smart lige for nitrogen, men man kan se allerede, når man bare kommer på natten så kan man jo sige, jamen, så kan man jo slippe for alt det der, og så sige, jamen, ah, det er bare ligesom neon, bare med en 3S-elektron. Når man begynder at blive lidt familiær med elektronkonfiguration og det her energiskema, som orbitalerne dybest set følger, så kan man også realisere en ting, man måske har siddet spekuleret på i sine mange kemitemer. For når man har kigget op på det periodiske system, og måske en gang imellem tænkt sådan hvem har egentlig fundet på, at det skal se sig vakkelvogne ud? Hvorfor har man ikke lavet nogle pæne lige rækker? Så kan man nu se, at det hænger dybest set sammen med, at de sådan forskellige blokke, vi har i det periodiske system, de er faktisk arrangeret efter, hvor valenselektronerne befinder sig rent orbitalmæssigt. Så vi har dybest set en S-blok her, hvor der er plads til to elektroner i alle S-orbitaler. Derfor er den ligesom sådan to atomer bred, den blok. P-blokken herover er der plads til seks elektroner i, D-blokken er der plads til 10 elektroner i, og F-blokken er der plads til 14 elektroner i, som svarer til, at man ligesom kan fylde sådan en orbital række her ud. Så derfor ser det periodiske system så mærkeligt ud. Den måde at benævne elektroner og elektronkonfigurationer på, som jeg har gjort i den her video, det kan man også gøre med en sådan lidt anden type af nomenklatur, nemlig det, man kalder for kvantetal. Og jeg fortæller om det her, fordi at det dybest set er noget, man typisk gør, hvis man sådan arbejder videre med kvantekemi. Så det kan være, at man, hvis man er interesseret, ligesom støder ind i det på et andet tidspunkt. Og det er egentlig bare for at sige, det er ikke noget andet, det er bare en anden måde at sige det samme på. Og det gør man dybest set ved at angive fire forskellige kvantetal. Det man kalder for N, hovedkvantetallet, beskriver bare skalnummeret, det er dejligt nemt. Der er L, det man kalder for bikvantetallet, det beskriver dybest set, hvilken type orbital man har med at gøre, så altså S, P, D eller F så er det det, man kalder det magnetiske kvantetal, ML. Det beskriver dybest set bare, hvilken forskellige udgaver af betal, man har, altså det her med, om en orbital for eksempel px, py eller pz. Og så det, man kalder for spinkvantetallet, ms, som dybest set beskriver spinnet af den specifikke enkelte elektron. Og det er dybest set bare, man kan sige, en kortere måde eller en anden måde at beskrive de samme egenskaber for elektronerne på. Og det var hvad jeg havde valgt at bringe i den her video. I den næste video skal vi se hvad der sker, når man så begynder at lave hybrid orbitaler. Så følg med der. Og tak til Novo Nordisk fonden for at have støttet Anibus i her.